Jeg må indrømme, at i dag det er en rigtig øvdag i mit ERP-system. Jeg har lige fået nyt forecast fra alle sælgerne, og nu er det bare forfra med hele planlægningen. Og det er bare øv. Det er ikke altid ERP-systemet, det er sjovt. Jeg synes tit, det er fedt. Jeg synes tit, vi har noget rigtig gode dage, og jeg får rigtig meget for hånden, og jeg er produktiv, og det hjælper mig. Men jeg synes altså også, der er øvdage, hvor det bare ikke er særlig smart. Og lige nu, der står vi foran et opgraderingsprojekt, og det bliver bare rigtig, rigtig meget øv. Og jeg får slet ikke lavet noget som helst, så det glæder mig ikke til. Det ville ikke være fedt, hvis man kunne opgradere, og man slet ikke lagde mærke til det, og det bare kørte derudad. Det ville ikke være fedt, hvis man bare kunne være produktiv og holde højt humør, og det bare fløj derudad. Jeg kan vide, om det overhovedet kan lade sig gøre. Det synes jeg faktisk, man skulle tage at overveje, før man køber ERP-systemet.